Tag med Klub Nord og Nilles rejser på en stemningsfyldt weekendtur i Nordtyskland. På det gamle stålværk i Neumünster spiller Danmarks bedste partyband Candice op til et brag af en danseaften med lækker mad og drikkevarer af libitum. Dagen efter skal vi opleve et af Tysklands smukkeste julemarkeder i Lübeck. Glæd dig til stemning, samvær og Candice for fuld musik. Læs hele rejseprogrammet på klubnord.dk.